Jeg kan man lave her. Vi må lige håbe på, at den ikke vælter, okay? Dyrt. Pas lige på med at banke til telefonen. Ja, ja. Så kan du bruge min farm til noget. Du kan Ash. Ja, husk at bruge farm. Det er jo useless. Jeg husker Ash helt op i gang. Jo, selvfølgelig. Skal jeg gå sådan noget maksimalt? Ja, og du skal også skifte tilbud. Ja. Okay, det bliver. Det er også undret mig, hvis I ikke havde gjort noget. Jeg har godt givet. Jeg har godt givet for hårdt. Jeg er meget frem til Soraka er i det Soraka endte med at gå one-on-one på deres carry til early game, og bare dominerede totalt. Så gik og Lars, at det så godt lidt lov til. Semi holdt deres support ud, men det var bare det der Soraka går og æder dem op med sine basic attacks. Jeg har sagt, at disse kampe er ikke han burde have fedt at ske som et eller andet. Du bare kunne sætte den der finger og skåre træer, eller bare kravle over på et eller andet. Bare kunne passiv. Bader igennem træer. bare gå også med en. Rain skal bare lade sådan ned over det. Han skal bare permanent lade sådan Rain ud. Træerne de når mine fødder. Så er 20 meter op til mig. Det kan ikke tage over. Min base tager, det går højere. Fuck! Nej! Nej, det er ikke Thomas. Når Rain går, så går sådan her. Okay. Nej! Simpelthen! Nej! Simpelthen for højt op. Hvorfor skyder den så pisse skæv? Den peger skyder den der retning. Det tager lidt tid. Need more time. Det bliver vel lidt Tid er vigtigt. Kom altså. Tid er vigtigt. Er vi nået den nu? Jeg tror ikke, vi har nået det, fordi det er sådan meget. Det begynder at tage lang tid for Det det er i hvert også. fald stadig, det er i hvert fald svært at få det oplevet. Det er på, vi ved ikke. Jeg tror helt næsten. Hvor er vi nu? Ja. Nu er så cool, at det er rigtig vant til. Og kaster så vildt. Den der gør. Ja, det er det. Så er en sag bare oven. Ja. Holy shit, den video kommer til at fylde meget. Ja. Vi har taget 3 minutter tid. Eller det kan være, at I stopper du. Nej. Lad den stå, du er virkelig ved at være der. Det er altså, det er nu vi er ved at nå til, hvor du skulle filme. Så du kan selv lov til at sidde og se det igennem. Nej, det er jo så vi er jo ved. Hold da lad den opløse fuldt det der. Den kan stadig opløse. Bare vent, prøv at vente til den helt opløse. Det er virkelig ved at være tæt. Shit. Der var du fandme lige med heldig. Det der, de kan køre den gang. Fuck, du er lotto! Det der med at dreje forkert vej. En gang til. Kom så. Face your bitch. Hold kæft, du er lotto! Face your bitch. Let's open it now! Du kan da vente lidt. Er det nu? Ja, det er nu. Nu bliver det hurtigt. Jo, yes now. Det er 18,7,5. 18,7,5, ja. 0,5. Det er 18,7. Prøv at du bliver også. For fuck's sake. Fuck, hvis man så... Den er her. Ja, det skulle også være filmer. Det er egentlig bare filmer herovre, så må du ligesom, hvor kameraet er,